Det her, det er mine nye analyseskiver. De er lavet ud fra Laban Spes, og så har jeg koblet det med min viden og forskning fra både USA og Canada, så det hedder nu på dansk Curve i stedet for. Det står for krop, energi, former og rum. Det er lavet som 14 skiver, som man kan tage med ud i sin undervisning, og nu vil jeg lige vise, hvordan de fungerer. Først er der 4 oversigtsmodeller med hver af de 4 blade i 4-kløveret. Så energi, krop, rum og former, så man kan tage med ud, og eleverne de kan stå direkte og se, hvad er det egentlig, det betyder. Så er der lige en kort forklaring til, hvad det er for noget teori, der ligger bag. Derudover så er der spørgsmål til hver af de 4 blade fra Curve. For eksempel er der her analyse af energi. Når man så står og har kigget på en sekvens, så er der nogle spørgsmål, som man kan stille for at få noget kvalificeret at snakke om. For eksempel kan man sige, er bevægelsen langsom? Eller er bevægelsen hurtig? Er tempoet i musikken hurtig eller langsom? Og så videre. Så man får nogle refleksionsspørgsmål, som man kan overveje, mens man enten kigger på dansen, eller hvis man også skal skabe en dans. Der er 1 til energi. Der er 2 til rum, fordi der både er det personlige rum og det generelle rum. Der er 1 til former, og der er 4 til krop, sådan så man virkelig kan få lov til at arbejde med også det udtryksmæssige i kroppen. Særligt er der her, man kan arbejde med sanserne, man kan arbejde sådan generelt med, hvad er det for nogle bevægelser, hvor stammer de fra. Men man kan også arbejde med følelserne. Hvad er det for nogle følelser, der er på spil? Hvordan ser bevægelser ud, hvis man er ked af det, hvis man kan lave en bevægelse? Hvordan ser det ud, hvis man er glad, og man skal lave den samme bevægelse? Så kan man på den måde både skabe og analysere dans. Der er også lidt i forhold til nogle basisbevægelser, hvor man kan kigge på, hvad er det for nogle motoriske grundbevægelser, der er, og også hvad er det for nogle genre-specifikke bevægelser. Så alt i alt 14 af de her plader, fordi der er også lige den aller sidste. Og det er en analyse af Curve, hvor man sammenligner forskellige danse. Hvad er det, der adskiller sig fra, hvis man nu har hiphop, til man har ballet, eller hvis man har en sekvens i forhold til en anden sekvens. Hvad er det så, de har betonet? Så man på den måde kan analysere forskelle og ligheder. Så alt i alt 14 skiver, der gerne skulle kunne være med til at få elever og studerende til at få et sprog om at snakke om dans, men også så man kan analysere det og skabe dans. Hop ind på hjemmesiden trinitak.dk, der kan man købe dem inde.